Det, du ser her, er et ligerum, også kaldet et morsrum. Det, vi skal lave nu, er en indlægning på et hospital, hvor vi bruger den her grab, altså lift, til at få afdøde over i kisten. Først så vipper vi lige afdøde op på hver side og får lirket den her grab fast. Så tager vi kisten frem og løfter afdøde over i kisten. Nadia, hun tager benene, og jeg tager hovedet. Bagefter så skal vi have givet afdøde noget tøj på. Det gør vi ved at klippe op bagpå bukserne og i ryggen, som I ser her. Først så giver vi lige strømper på, bagefter giver vi bukser på, og så er det en bluse, og bagefter så retter vi så til, så afdøde ligger pænt i kisten. Hvis nu at afdødes pårørende, de skal se afdøde ned i kisten, så er det altså vigtigt, at afdøde altid ligger pænt i kisten. Til sidst så giver vi en dyne på, og når det ligger pænt og flot, så tager vi handskerne af, lægger låget på, og så skruer vi 4 skruer i kistelåget for at forsegle kisten. Bagefter så kører jeg afsted med kisten ud til rostvognen. Tak fordi I så med. Jeg håber, I blev klogere.